Yes, velkommen til. Det er André fra basketkort.dk. Der er lidt mail-day her. Skal lige kigge en gang, hvad jeg har fået hjem. Bum, bum. God indpakning. Skal vi se. Her. Autograf, rookie autografkort, kan jeg se. Jason Preston. Ryan Daly. Rookie. University. Bowie. Nummereret 169 ud af 199. Prospect. Grant Riller. Rookie. Aaron Baines Signature og Zion Williams Express Lane. Så fed kort. Lige lidt til samlingen her. Tak fordi I gad at kigge med. André Basketball.dk. Hej.